Og nu vil vi så vise et eksempel for sinusrelationerne i stumpvinklede trekanter. Og vi har vores trekant her. Og så ved vi jo så, at sinus til b divideret med b er lig med sinus til a divideret med e. Så vi prøver at sætte nogle af tallene ind for at vise det. Så sinus til b, det er den, vi vil finde. Altså vi vil gerne finde vinkel b. Divideret med b, som er 39, det er lig med sinus til a, som er sinus til 42, divideret med 65, da a er 65. Vi vil så gerne have sinus til b til at stå alene, så vi ganger 39 over på den anden side. Så vi får, at sinus til b er lig med 39 gange sinus til 42 divideret med 65. Og det giver så 0,40148. Og så skal vi så bruge sinus i minus første, eller invers sinus på Maple, for at finde vinkel b. Og det giver så 23,67, som er vores endelige svar.